Velkommen. Nu vil jeg invitere dig på en saftig rejse ind i din egen juiciness. Du vil være guidet hele vejen af din egen indre frugtbarhedsgudinde. Hun er den side af dig, der består af skaberkraft, kreativitet, flow, sensualitet og seksualitet. Hun bor i dit heart-chakra, som er omkring dit underliv, dine hofter og den nederste del af din mave. Måske kender du hende, og hvis ikke, kan det være, at du møder hende på den her rejse. Start med at tjekke ind med din krop, om du ligger godt, om der er noget, der skal justeres, inden du giver slip, og lad dig flyde med på rejsen. Træk vejret dybt. Scan kroppen igennem fra fødderne og op, og brug et øjeblik på at mærke, om der er noget i din krop, der spænder. Slap af i din lår, dine baller, din dejlige mave, dine skuldre og din kæbe. Mærk, hvordan din krop bliver tungere og tungere, og du bliver mere afslappet og klar til at tage på den her rejse. Når du har scannet hele kroppen, mærket efter hver en lille del, om den har det godt, så vil jeg invitere dig til at nyde, at du ligger her lige nu. At din vidunderlige smukke krop holder dig og støtter dig. Træk vejret helt ned i maven, og mærk, at din krop letter fra underlaget. Der er ren luft under dig. Du ligger på et kæmpestort, eksotisk blad, som holder dig sikkert oppe i et jungletræ. Når du kigger rundt omkring dig, kan du se modne appelsiner klar til at blive høstet. Du ligger bare på dit blad og nyder at være en del af den her saftige jungleskov. Jeg vil nu invitere dig til at lave et tantrisk åndedræt, og det er helt op til dig, om du deltager. Mærk efter i din krop, om du har lyst, og hvis ikke, kan du bare trække vejret helt normalt. Det her åndedræt kan være med til at aktivere dit heart-chakra, din skaberkraft og din juiciness. Luk lydene omkring dig ude, og vær ikke bange for at sætte dine egne lyde på åndedrættet. Nu begynder åndedrætsøvelsen. Start med at lave en så lille åbning imellem dine læber som muligt. Forestil dig, at du har et sugerør mellem dine læber, og suser luft ind i en så tynd strøm, som du overhovedet kan. Hold vejret, og når du puster ud, laver du en knibeøvelse i din smukke blomst. Sæt lyd på din udånding. Vi laver den et par gange. Gør åbningen på din mund så lille som muligt. Træk vejret ind, indtil du ikke kan mere. Hold vejret. Klem sammen i din blomst og pust ud. Træk vejret ind. Hold vejret. Klem sammen i din blomst og pust ud. Fortsæt nu selv et par gange og mærk, hvordan din tantriske energi bliver bygget op inden i dig. Du kan fortsætte med vejrtrækningen, så længe det føles godt.
Du kan også tage en pause og vende tilbage til den, lige når det passer dig under den her rejse. Nu vil jeg gerne invitere dig til at mærke dit hara-chakra. Hvis du har lyst, kan du lægge dine hænder på maven. Mærk en varme, der spreder sig omkring dit underliv. En orange farve, der omfavner hele det her område. Mærk, hvordan dine bedste idéer, dine børn, din business, alt hvad du har skabt, springer ud fra din skaberkraft, der bor lige her. Og det er ikke tilfældigt, at det her også er dit nydelsescenter. Tænk på din klitoris, som er en uendelig kilde til nydelse. En gave, vi har fået, så vi kan blive ved og ved og ved med at skabe og nyde. Nu begynder du at se en skikkelse. En varm, kærlig, sexet kvindeskikkelse. Det er din frugtbarhedsgudinde. Du begynder at se hende mere og mere klart. Bemærk, hvordan hun ser ud. Hvordan er hendes kropssprog? Hvad har hun på? Smiler hun til dig? Du kan give hende et navn. Er det Kali, Afrodite eller noget helt andet? Når du kan se hende klart og fornemme hende, kan du spørge hende. Kære, smukke frugtbarhedsgudinde, hvilket budskab har du til mig? Lyt efter det første svar, der kommer. Hvis der ikke kommer noget, så spørg igen. Hvilket budskab har du til mig? Når du har fået al den visdom, som frugtbarhedsgudinden havde til dig lige nu, kan du begynde at tage afsked. Sig tak og vid, at du altid kan søge hendes råd igen. Hun er meget klog. Hun er dig. Nu kan du mærke, at det begynder at regne i junglen, hvor du ligger på dit blad. Du er beskyttet fra regnen af træerne og kan bare nyde lyden og se, hvordan appelsinerne får gyldne dråber omkring sig. Det er ved at være tid til at forlade junglen. Vi siger tak for saft og kraft, og for at vi altid kan komme tilbage hertil og nyde vores juiciness. Jeg vil nu tælle ned fra 5, inden du vender tilbage fra rejsen. 5. Du er stadig let som en fjer på dit blad og svøber dig ind i al den juiciness, du har fået på rejsen. 4. Bladet slipper nu træet, og du falder meget langsomt i slow motion ned mod jorden. 3. Du lander blødt på jorden. 2. Du begynder at vrikke dine fingre og dine tæer for at bringe din krop tilbage. 1. Når du er klar, kan du tage dine hænder op til dit ansigt og åbne dine øjne for at vende tilbage til rummet.